Ja, jeg har lige udpakket en ordentlig sending af helt nye skåle fra Nepal. Lige hjemkommet i dag fra tolden. Nogle fantastiske mantraskåle i stor størrelse. Dem har jeg ikke set før. Også nogle helt nye og unikke mustangskåle i stor størrelse. Et par gamle skåle, cirka 200 år gamle, de er allerede solgt. Der er en, der har købt dem. Gå lige over og tager den store guldskål. Helt unik. Prøv lige at se. Indvendigt. Det er helvede, I ser hele vejen rundt. Og på siden også. Som I kan se, er der kommet en masse af nye skåle hjem. Omkring 130 styk. 300 kilo. Helt nye, friske skåle. Klangskåle.